Yes, jeg vil starte med at sige et kæmpe stort tak til Esbjerg for at lægge kulissen til T20-mesterskabet i år, hvor vi har fire hold, der skulle vise, hvad de kunne præstere og se, hvem der kvalificerer sig som det næste officielle T20-mesterskab. Vi har en ny pokal i år. Svanholm har stort set haft ryddet tavlen og fik den sidste. Så er der en ny pokal, der skal deles ud i år for T20. Og det er jo en officiel turnering, så bra. Det fik vi gjort sidste år. Inden jeg går i gang med selve kampoverrækkelsen og lignende, så vil jeg jo sige, at siden i går, så har gærpræstationerne fyldt noget. Vi startede med den første kamp, hvor Glostrup kommer ind, hvor Sokker laver et halvleg, og så kommer Skanderborg ind, og Monty får lov til at lukke halvlejen relativt hurtigt. KB kommer ned og mister Gager i den næste kamp. Fem mand nede for ingenting, 45. Og så kommer de alligevel op på et højt score, og Svanholm kunne så præstere i sidste øjeblik, hvor Musa går ind og får tryllet den sidste knap. Og jeg har også hørt i min øresnegl, at Musa skulle også lige hjem og trække et enkelt lille eksamensnummer, og så komme tilbage igen i dag og være med igen. Og det var da godt, at du også lige formåede at være med tilbage. Der var også tre personer, der kunne finde ud af at lave godt i 40'erne, for at Svanholm fik en super total op at køre her i finalen. Så før vi går videre, så vil jeg starte med at sige, at der skal uddeles Man of the Finals. Og der har været flere omkring, men Keith har sagt valgt manden. Og jeg vil gerne se Monty Tanjit op til Man of the Finals. Det er altid en hård omgang at ikke nå finalen. Der er jo en ICL-tur, der følger med, og det kan Svanholm jo så glæde sig til endnu en gang, at de er de eneste, der har prøvet det her ICL, og det bliver de ved med indtil videre. Stort tillykke med det. Så vi starter lige med nogle... Ja, I må godt klappe. Ja, absolut. Ja, det er godt. Nej, vi tager sølvet først. Jeg vil lige give Skanderborg en stor hånd. Synes vi venter med pokalen, og så tager vi faktisk medaljerne herover først, de officielle DM-medaljer. Tillykke. Ja. De er jo lidt anderledes, fordi det er officielle.
medaljer, som bliver uddelt. Det er ikke nogen, vi bare kan fremskylde med at bestille den. Tillykke. Til dommerpanelet, til vores crowd, der har forsøgt at få lidt streaming på, så man kunne følge med i kampene. Selv på vej herover med toget, så kunne man sidde og følge med i kampen. Det er ikke som at være på banen, men man får fanget de vigtigste detaljer og set det hele. Så stort tak til alle sammen. Tak fordi I vil komme forbi og gøre weekenden til så god en oplevelse. Gerne slutte af med et trefoldigt leve på dansk cricket. Hurra! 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 Tak, og kom godt hjem. Det er lidt med hele underindbæsset.